koldt. Det er så her, hun bor. Og se. Ja. Kom. Hvad er det, du vil med hende? Og hvad har du kæft, Sivert? Okay. Skygger ved andre par, tror de er hyggelige, men jeg ved ikke. Det føles bare... Jeg bliver blændet. Blændet det hele. Hvor skal jeg være her, i den her verden? Jeg er ikke vant til den mere. Jeg har været alt for længe i den. Alle de andre skal guide mig. Jeg skal være sådan handicappet. Nej, jeg er en handicappet, og de andre de skal være handicappet hjælper. Alle skal guide mig. Det er ikke fair mere. Jeg ved ikke. Alt hvad jeg tror der er, det er at være bøsse. Eller ikke bøsse. Eller så er der ikke noget. Sex er bare sex. Hvordan man end kan lide det eller ej, så det er okay. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal finde lykken. Jeg vil bare gerne have den. Jeg kan aldrig finde den. Den kommer aldrig til mig. Jeg vil bare gerne finde. Og alting er bare skygger rundt omkring.